trykker pres hånden ned efter. Godt, godt. Og her må du godt lige lade ham, ja, lige der må du godt løsne. Når han så viser dig tillid og går roligt rundt i volden, så løsner du ganske let, bare så vi vil lige at åbne fingrene ganske let. Så åbner du bare fingrene, ja, og så holder du fast igen. Det er ikke mere, der skal til. Godt, flot. Ikke være mere løs i din indvendige tøj. Udvendig side her. Godt. Ja, løsner på begge hænder. Ro. Godt, godt. Sådan så han nemlig der kan du selv mærke det, når han så slipper. Ja. Godt, ikke blive mere løs på indvendig side, du er her. Din tøjle er snedet sig en lille smule ud af hånden. Udvendig. Pres og flyt fra indvendig skænkel. Stille, stille. Slap af i hånden. Slap af i lænden. Godt. Rose. Bra. Og vente. Og vente. Gå rundt og skift volden, når du er klar til det. Rigtigt? Ja, det er fint. Giv dig tid. Hellere tage en omgang mere, og så giv dig tid. Godt, stille. Hånden let på højkant. Flot. Her kan du mærke, der kan du sidde helt løs på indvendig side, så lægger han og trækker frem til udvendig tøjle. Godt, rigtigt, flot. Så fører du langsomt støtten over til din nye udvendig. Og rider let på. Støt op. Bare hold hovslaget rundt, hvis du bliver usikker. Rigtigt. Nemlig.